Efter ankomsten til campingpladsen er det nemt at koble kampletten fra bilen og skubbe den hen til den ønskede plads. Det er en god idé at sikre sig et jævnt og plant underlag før selve opstillingen. Først isættes støttebenene på låget. Samtidig skrues de underste støtteben ned. Kampletten kan opstilles af en person, men er man to, så går opstillingen lidt hurtigere, som det fremgår af denne film. Inden teltet rejses, skal man sikre sig, at teltdugen ligger, så den nemt kan trækkes op. Det vil sige, at den skal glattes lidt ud. Tryllestaven, som dette metalrør kaldes, er den eneste teltstang, der skal monteres. Nu er det til gengæld let at trække teltet op. Herefter går man ind i selve teltet og strammer de to teltstænger med omløbere i henholdsvis højre og venstre side. Når der skal pløkkes, er det en god idé at holde en hånd på oversiden af teltet og sikre sig, at vinduespartiet er nogenlunde vandret. Herefter slås første pløk i bagerste udvendige hjørne af teltet, og dernæst den inderste. Dette gøres i begge sider af teltet, og derefter pløkkes de to fronthjørner. Nu pløkkes resten, og der sluttes med sømpløkkerne, der er med til at holde græskanten på plads. Det er vigtigt, at alle pløkker slås i udvendigt.